bakkerne, der... Velkommen her på Munkebo Bakke til indvielse af vores infohus med servicefaciliteter. Munkebo Bakke, 360 grader, udkig, udsigt. Ja, dette punkt, det var faktisk et militærstrategisk punkt i 1800-tallet. Da sikrede staten sig, at bakketoppen aldrig blev opdyrket eller misrygtet på nogen måde. Man skulle kunne se hele området rundt. Og det har jo i den grad draget folk. Og den gode bonde Niels Hansen, der havde gård hernede på bakken, der var vejen fra Kerteminde til Odense og Ambent gik. Da iagttog han, at folk de vandrede op på bakken med kaffe og kage. Derfra kunne de se hele Østfyn. Så fandt han på at bygge en firlængen gård heroppe med en pavillon i enden, hvor der kunne serveres kaffe og andet for alle de folk, der kom vandrende til. Senere så blev der restaurant med udsigtstårn. Det er slettet nu. Vi er her, hvor den firlænge i går lå. Men vi må jo erkende, at 150 års historie, det forgår også fysisk. Men i vores lille hus her, der har vi nu en udstilling, der fortæller historien. Og så må vi jo erkende, at i et historisk perspektiv, så er 150 år ikke ret meget. Så derfor blev det jo ekstra spændende, da der blev ryddet her, og arkeologerne kom til at grave, og fandt ud af, jamen dog, der var en vikingetid, hvor der var beboelse her. Stort vikingehus, trælleborghus, gruppehus. Det er det nu fragmenter af, det man har fundet her, enkelt steder på bakken. Og så har man udgravet en tiendedel af det. Så der er 9/10 tilbage til vores arkeologer. Jernalderen, 600-tallet, er der beboelse her, og helt til vikingetiden. Så det er 500 års historie, man ved, hvor stedet har været beboet. Der kan man også herinde se, hvor langt arkeologerne er kommet. Og der skal vi sige Lokalhistorisk Forening og Østfyns Museer tak for det store arbejde, de har gjort, til at udstillingen nu kan vises samtidig med, at vi indviger. Så hvor det i gamle tider var lystrejsende, der med hest og vogn kom til bakken, er det i dag folk i alle aldre, der har fået blik på dette skønne sted. Med oplevelsen, nydelsen af et smukt og spændende område. Så derfor skal faciliteterne også være i orden. Det bliver de nu, og vi er sikre på, at stedet vil drage endnu flere til at nyde udsigten og fornemme historien på dette Østfyns højeste punkt. Vores nye bygning, den står nu klar, og fanen er klar til arkeologerne til nye spændende udfordringer. Så vi er glade for, at vores borgmester og Kerteminde Kommune vil foretage den officielle indvielse af stedet i dag. Du får overbragt en saks her,
af formand Jesper Bane. Og symbolisk så klipper vi selvfølgelig den røde snor. Men du skal lige lige på ordet. Tak. Tak for det. Og mange tak for at komme her og være med til at indvide huset. Jeg vil sige, jeg er nok den, der har haft det nemmeste. Jeg fik lov til at komme og tage første spadestik, og nu må jeg komme og indvide her. Men jeg har alligevel ikke kunne holde mig væk i hele processen, der har været her. Fordi lige fra jeg første gang kom på Munkebo Bakke, har jeg været fuldstændig betaget af den udsigt, der er her. Både brugt det som sted til at bare komme op, og jeg må sige, der er af og til, når jeg har været til møder i Munkebo, og måske er på at skal tilbage til kontoret i Kataminde, lige køre herop, og så bare lige tage lidt boost, om det giver ved at komme op og stå her, nyde udsigten. Og hvad enten det er sommer, og solen skinner, og der er rigtig flot ud over, eller som i dag, hvor det rusker lidt i en mellem, så er det altid helt fantastisk at være herop. Den oplevelse kan vi så nu dele med endnu flere, netop på grund af det hus, som skal indvide som lidt. Det her med at kunne gøre ophold heroppe, ikke kun lige komme op og stå og kigge, men netop faktisk kunne bruge det her, planlægge det som et sted, man kan tage hen og opholde sig i længere stykke tid. Det gør det her hus det muligt til, eller gør det muligt for. At der så samtidig kan fortælles noget om den spændende historie, som Palle også fortalte om, som er sket her på stedet, det er jo helt fantastisk, at vi kan give den videre til folk. Både dem, der bor her i Munkebo, og til dem, som kommer som gæster. Jeg må også sige, at ja, det her, det er jo, når fællesskab er allerbedst. Jeg er dybt imponeret over den måde, som huset er blevet til på. Nogle ildsjæle, som vitterligt har gjort en kæmpe stor indsats for, at det kunne lade sig gøre. Foreninger, der har bakket op. Erhvervslivet lokalt, der har bakket op. Og at vi så som kommune også kunne være med, ja, nær sagt, det er jo næsten en selvfølgelighed, når alt det andet også er der. Der er rigtig mange, der skal have en tak, men der er lige nogen, som jeg bliver nødt til at nævne i det her. Og det ene, det er til Virkegruppen, som vedholdende har arbejdet for et værdigt hus for information om Munkebo Bakke og toiletfaciliteter til de mange besøgende. Så er der Munkebo Bakkes venner med Jesper Bane i spidsen, som på meget kort levetid har skabt et stort frivilligt engagement omkring aktiviteter her på Munkebo Bakke. Aktiviteter, som jeg er sikker på, der kan blive mange flere af netop med baggrund i det hus her. Og det ved jeg, du har. Ja, jeg var ikke andet lige kommet op, før du allerede havde slæbt mig herover, hvor planerne var for de næste ting, om jeg ikke lige kunne gøre noget ved det. Så det ved jeg, der vil komme til at ske. Så også en tak til Lokal- og Anlægsfonden for at bakke op, og til Lindø Vindmøllepulje for økonomisk støtte til projektet. Tak for det kæmpe store stykke arbejde, der er gjort af alle. Og tillykke til Munkebo og til Kataminde Kommune med det her fantastiske hus. Så vil jeg give ordet til Claus Frederik Sørensen, leder af Vikingemuseet. Jeg vil starte med at fortælle, at jeg sad her under morgenmaden, og så kigger min 13-årige datter over på mig, og så siger hun, far, hvad er det en, du skal her til formiddag? Og så siger jeg, jamen jeg skal ud og fortælle, at Fyns smukkeste punkt er et fantastisk sted. Så kigger hun på mig, og så siger hun, det lyder da rimelig lige til. Så sagde jeg, jamen det er det også. Fordi det er simpelthen et fantastisk sted. Men det er også et fantastisk sted historisk set. Og både Palle og Kasper har været inde på, at det her det er helt unikt herovre. Og vi arbejder jo med vikingetider over på Vikingemuseet Ladby. Og i 2015, hvor der blev fundet den sølvskat herovre, der blev der rykket ud med det samme. Også med forhåbninger om, at der var noget at komme efter her. Fordi alle her i Munkebo har jo altid vidst, at det var her, hvor vikingerne boede. Der var bare ikke så mange andre, der vidste det, så nu er det altså på tide at få det bekræftet. Og jeg skal love for, at det bliver bekræftet. Ikke bare fandt man nogle huse heroppe, men man fandt også en stor kongshal fra 600 og 700 årene, og vi kunne fortsætte bebyggelsen op og tage 800 årene med og tage 900 årene med.
og lige pludselig stod vi med det, som kunne potentielt set være Ladekongens sæde. Her hvor Ladekongen havde boet, hvor han så omkring år 925 var gået bort, skulle på sin sidste rejse til Valhalla og blev begravet over ved Ladeby. Og vi startede jo vores undersøgelser, og vi har indtil videre fundet tre vikingehuse og en stor kongshal fra germansk jernalder. Men samtidig med har der jo gået rigtig mange frivillige detektorfører herop og undersøgt området, også nord herfor. Og jeg ved ikke, om I så det her fantastiske program, Muldens Mysterier, hvor der var nogle hold af detektorfører fra hele landet, der var rundt i landet, og så dystede de her mod hinanden om at finde mest på de her områder. Og der gik de her om nordfor. Og den arkeolog, der var med over for Museum Sønderskov, var jo nærmest i chok, fordi få steder i landet findes der steder, hvor der bare er tegn på rigdom og magt, som der er her på Munkebo Bakke. Og det er jo fuldstændig vanvittigt som arkeolog at være med til at se, hvad man kan hive op af jorden heroppe og hive op af historie heroppe. Og det er en historie, som vi i de kommende år vil virkelig dyrke på Østfyns Museet, Vikingemuseet Ladeby. Der blev sagt, at vi har gravet 10% heroppe. Det er måske nærmere 5-10%. Så potentialet heroppe er enormt. Men selvom vi kun har gravet de her 5-10%, kan vi allerede sige nu, som arkeolog er det nærmest blevet lidt en kliché, når man siger, at man skal til at skrive Danmarks historien om. Men det skal vi faktisk i forhold til Munkebo Bakke. Fordi hvis vi læser i vores historiebøger og læser om vikingetid, så får man på side 1 serveret Jelling, historien om Jelling, og på side 2 får man serveret historien om Lejre og Tisø. Men der står ikke rigtig noget om Munkebo Bakke. Det er selvfølgelig naturligt, fordi vi først lige har fået stukket spaden ordentligt i jorden heroppe. Men det vi finder heroppe er så magtfuldt og så prægtigt, at jeg kan love jer for, at det skal med i historiebøgerne fremover. Så det vil vi glæde os rigtig meget til. Og jeg håber, og jeg virkelig håber, nu har vi fået lavet plancher til huset her, men at de kommer til at blive udskiftet inden for de nærmeste par år igen med helt ny og fantastisk viden, som endnu en gang understreger, hvor fantastisk et sted det her er. Så vi er langt sikkert en bedrift, at man har kunnet rejse penge til det her hus og de frivillige kræfter, der arbejder heroppe. Men historien, den er først lige begyndt heroppe. Så det glæder vi os meget til. Tak for nu. Ja, så ikke den tid, der ligger forude. Vi må op med spaden alle sammen og gå i gang. Ellers skal vi overlade det til fagfolk, det tror jeg, vi gør. Formanden for Bakkens Venner, Jesper Bane, du kan også sige et par ord. Hvad er det med spaden, du tænker på? Nej, kør spaden. Jeg er en dygtig mand. Hvor er det dejligt at se jer alle sammen. Ja, hvad hedder det? Så noget som det her, det varmer virkelig, at der er kommet så mange mennesker. Det er helt fantastisk. Det har været så spændende at arbejde med. Når man så hører Claus fortælle, så bliver man helt varm om hjertet også. Vi har nogle mennesker, som har gjort en kæmpe indsats. Høj. Tak skal du have. Det var en smutter. Der er nogle mennesker, der har gjort en kanonindsats. Jeg vil godt have lov til at takke mere i gruppen. Og specielt Niels Jørgen. Niels Jørgen, du har kæmpet for det her. Og det er mange gange, der har vi grædt. Og vi er blevet lidt ked af det en gang imellem, når vi fik afslag fra nogle af de fonde, vi søgte. Men du har været meget vedholdende og blevet ved. Det skulle nok gå alt sammen. Du skal have tusind tak, Niels Jørgen. Jeg er stolt af at have dig i den bestyrelse, som jeg er formand for. Jeg er også stolt af den resterende del af bestyrelsen, som har gjort en fantastisk indsats. Det er så rart, at vi i vores bestyrelse supplerer hinanden. Helt fantastisk, ikke også? Og det er jeg glad for at være formand for. Og håber, vi kan hjælpe stadig indtil jeg bliver 75. Det var ikke så længe. Ej, det kan jo godt være, at jeg bruger nogle år endnu. Jeg
Når I nu kigger på de flotte standere, der står og fortæller om de områder her, så er der en meget, meget stor tak til Peter Nørgaard, som har stået for designet, og det er ham, der har lavet det hele. Så tusind tak til Peter Nørgaard. Tak til giverne, Kerteminde Kommune. Det er flot, det I gjorde. Det er jeres skyld, at vi kom i gang så hurtigt. Vi havde ikke alle pengene, så vi skulle lave noget på frivillig arbejde. Og prøv at kigge på det smukke tag. Det blev lagt op på en time, venner. Fordi der var nogle gave pensionister, som sagde, det skal vi bare lige have op. Og så mødte de alle sammen op, og så fik vi klaret det. Det er noget, der varmer helt vildt. Jeg skal sige tak til Lokal- og Anlægsfonden for de midler, de har stillet til rådighed, for at det kunne lykkes. Og jeg skal sige tak til Vindmøllefonden. Uden jeres hjælp, så var det ikke lykkes. Jeg synes, vi skal råbe et trefoldigt hurra for det, der er sket her i dag. Infohuset, det er længe live. Hurra! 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 Tak til Jesper, og også fra vores side. Tak, fordi I som forening, Bakkens Venner og bestyrelse er gået så aktivt ind i det her. Og jeg vil da bare sige, at der er et tilbud om at blive medlem af Bakkens Venner. Det koster ikke ret meget, men dermed kan I støtte den udvikling, som vi gerne skulle have her i fremtiden. Og med ordene fra Claus kan vi jo godt sige, at der venter meget spændende forud. Jeg skal afrunde det her med og så lige også nævne, hvis der er nogen, der spørger, hvem har fundet på arkitekturen og konstruktionen og det hele, Niels Jørgen Kirkebæk, hele vejen igennem. Det er flot. Og så havde vi en af de unge, som ikke bor i Munkebo lige for øjeblikket, men en af mine elever fra skolen, Peter Nørgaard, som siger, Palle, der skal der være nogle ordentlige skilt på Munkebo Bakke, og de skal ikke ligne alle de andre. Så Peter Nørgaard har kreeret specielt skilte til Munkebo Bakke. Tak for det, Peter. Og så er der nævnt dem, der har givet pengene til det, Kerteminde Kommune, Lokale Anlægsfonden og Lindø Vindmøllepulje. Og så vil jeg også sige tak til kommunens folk, både dem på Rødhuset og dem ude i marken. De har været flinke til at hjælpe på dette lidt, som i kommunal øjeblik er sådan lidt skævt inde i systemet. Nogle frivillige, der bygger et kommunalt hus, offentligt toilet. Jeg husker den første fond, jeg ringede til og sagde, at vi skal bruge nogle penge til et toilet på Munkebo Bakke. Så sagde de, et offentligt toilet vil du have fondsmidler til, det får du ikke, sagde de. Så det var derfor, det blev et infohus. Ja. Men med disse ord afrunder vi herfra. Jeg vil gerne byde jer alle sammen lige indenfor at kigge, og så er der et lille glas, I kan tage her, når I kommer forbi, med en lille hilsen fra Bakkens Venner. Men fortsat gode dage til alle. John?
Jeg ved ikke, om jeg må bede opmærksomhed. Vi har en tidsplan, vi prøver at holde lidt. Og det er selvfølgelig især i forhold til, at der kommer nogle unge mennesker og optræder her. Men jeg vil fortælle en lille smule om bakkens historie. Ikke ret meget, for dels der er den blevet fortalt, og noget af det, der er meget interessant, det er det, der sker her i fremtiden. Og der har vi jo op fra bakken, op fra tårnet, der har vi jo en fantastisk fremtid. Og det er lidt i Port og Odense. Og der har vi overtalt Palle til at fortælle en hel masse om, hvad der i grunden sker. Hvad er det for en fantastisk udsigt, vi har deroppefra? Det hele startede i istiden. Den baltiske bræ, 1,5 kilometer høj, den skrabede op til bakken her og stoppede heroppe. Det betød så, at vi fik den der dejlige bakke, vi fik det dejlige nord. Og da den smeltede, der fik vi faktisk en dannet Odense Fjord. Og i Odense Fjord, der var der en å. Og det var der en vis herr Møller, der i 50'erne havde fundet ud af, at Odense Stålskibsværft, det var blevet for lille. Ergo skulle vi have fundet et bedre sted, og det fandt han her ved Munkebro, for det er åen. Den gik jo helt ind til byen her. Så det var nemt at anlægge et skibsværft i forhold til, hvis man skulle til at udgrave andre steder. Den har været beboet, og det kan vi se allerede i bronzealderen, og det er 1.800 år siden, der har der været liv heroppe, for man har i hvert tilfælde lavet to gravhøje. Den ene er Loddenhøjen, og det er selvfølgelig fordi det er beplantning, at den hedder Loddenhøjen. Og den anden, den kan vi ikke se mere, den er blevet udgravet i midten af 1920'erne, var det vist. Og den ligger derhen, har ligget derhen, hvor vi har fjernsynsmasten. Det var Varehøjen. Vikingerne kom herop, bosatte sig her. Og det var klart, for herfra der har man en fantastisk udsigt. Man har vand, der har været flere kilder heroppe, så det gjorde, at man kunne lave en beboelse heroppe og indhegne det hele. Og det har man så gjort også. Men før vikingerne, der havde vi også, som det blev sagt, at vi havde en rigtig stor jernalderborg fra 600-700-tallet. Det har været prestigebyggeri. Ligeledes de bebyggelser, at vikingerne har lavet. Det har uden tvivl været trællene, der har lavet det, for det er totalt umuligt at bygge herop og grave i jorden. Det er så fyldt med sten. Og det er store sten også. Og grunden til, at der er alt i sten, det er jo selvfølgelig fordi, at fanden han skulle brolægge helvede. Og så samlede han en hel masse sten over i Jylland. Men da han kom her til Munkebro Bakke, så snublede han. Og så gik der hul på sækken, og ja, så har vi så stenene nu. Og det er et problem. Og det ved jeg, at Claus han vil sige også med hensyn til de arkæologiske undersøgelser, der har været her. Det har været en stor, stor udfordring. Men det er lykkedes, og vi håber, at de fortsætter. Grunden til, at de har boet heroppe, det er, fordi det er, som sagt, en fantastisk udsigt. Når der kom fremmede vikingeskibe med dragehovedet på, så var det krigsskibe. Og kom der sådan en lille flåde, så skulle man til at gøre sine forholdsregler. Vi havde Ladby, selve byen, handelsbyen Ladby, der lå godt beskyttet herinde i Kerteminde Fjord. De skulle advares. Så når man så Agnebål over fra Samsø, eller fra Storebælt, eller hvor vi nu så ud fra Fyns Hoved, så de Agnebål, der var, så sendte man signaler dels selvfølgelig til Odens Vig, til Odense, men også over til Ladby. Og så i Ladby, der kunne de så sejle vikingeskib ud og sænke det der, hvor Langebro ligger i dag. Så var det lukket af, så kunne det komme den vej. Og det var så især dem, der kom fra over fra lejrekanten.
altså over fra Sjælland af. Dyderne, de vil nok komme sejlende og så ned igennem Odense Fjord. Og det kunne man så se deroppe også. Og så kunne de der cirka hvor vejen til Lindø går i dag, der var der i vikingetiden 800 meter, og der kunne man trække skibene over. Og det gjorde man rask væk, fordi at når man kom sejlende fra Sjællandssiden af, så kunne man sejle udenom Fynshoved, og det tog så måske et par dage. De havde ikke så dygtige skibere, som vi har i dag, jo, hvor man sidder dernede. Nej, det tog et par dage, og det var meget afhængigt af, hvordan vinden den blæste også. Men i løbet af en formiddag, der kunne man sagtens have krydset Kerteminde Fjord og Kertinge Nord, og så få trukket skibene over, og så ellers videre til Bodensvig. Fjenden kunne selvfølgelig også gøre det, og han kunne jo så gå modsat. Han kunne jo selv sørge for at få trukket sit skib over. Hvis det var en 30-40 mand, så var det ikke noget problem at få sådan et skib trukket over. Der var jo gjort klar til det i forvejen, hvor vi udefra. Men når han kom hernede fra foden af Munkebro Bakke, så kom de ikke længere, for så var der pælespæring. Man havde hamret en hel masse pæle i vandet og spidset dem til. Og så var der altså kun en sejlrute igennem, så man skulle være bevidst om, hvor den var henne, så man skulle faktisk have lås ombord. Og det kunne man selvfølgelig kun få mod betaling. Men man kunne ikke få det, hvis man havde fjendtlige hensigter. Så derfor der lå Ladeby rigtig godt gemt derinde. Og i sikkerhed. Ja. Munkebro Bakke var i øvrigt også, det hed I tidligere også, Bjerg Herred. Og sådan en god ven som Harald Blåtand, han samlede jo Danmark, det er under sin regi. Og det gjorde han jo, fordi at nu kunne han indkræve skatter, og det allerbedste han kunne gøre, det var også, hvis han havde lyst til at tage en tur til England, så kunne han så sige til de jarler, der var rundt omkring, alle de tidligere konger, dem kunne han så sige, at nu skal I stille med en ledingsflåde. I skal stille med et skib og noget mandskab. Og her Bjerg Herred, Munkebo, der var der to langskibe med mandskab, at man skulle stille. Ja, det gik stille og roligt. Vi havde ikke så meget at gøre efterfølgende i op på bakken der, udover at der begyndte at komme rigtig mange turister fra hele landet, men især ind fra Odense. Når de alligevel skulle ned og bade ved Kerteminde, så kunne de jo gøre et ophold her, eller der var rigtig mange, der kom og nød en madpakke her, eller en kop kaffe og lignende. Og det betød så, at i 1876, der havde Niels Hansen, der havde Bakkegården, han havde så begyndt at få ud af, at alle de mange turister, der kom her, de skulle have et eller andet, trakteres med et eller andet. Så det første, han gjorde, det var, at han fik faktisk overlod en del til generalstaben, og så fik han fredet højen for medes 10 kroner. Genialt. For den fredning, den holder os stadigvæk ved. Men i ganske få år efter, i cirka 1881-82, der søgte og fik han spiritusbevilling, og det var også for medes 10 kroner. Det må åbenbart være en standardtaks, de havde dengang. Og så fik han oprettet en lille pavillon i forlængelse af gården. Og det gik rigtig godt. Således at han fandt ud af at søge ministeriet også. Han ville meget gerne have et udsigtstårn. For det der lå en gård og spærret for den der 360 graders udsigt. Og det fik han lov til. Det han glemte at skrive, det var hans egen gård, der lå og spærret. Men han fik altså lov til at lave et udsigtstårn på 6 meters højde. Og det er det, vi kan se et billede af, eller ret sagt, de har genopbygget det ned i minibyen.
i 1939 kom der restaurant hen på græsplænen der. Og der har byens ungdom rigtig været samlet der. Der har været fest og glade dage. Så sker der desværre det der i 1988, der er nogle problemer, de vil gerne have lov til at fjerne restauranten og så lave nogle husbebyggelse. Men det går ikke rigtigt. Og ikke desto mindre, så i 1988, der brænder restauranten ned. Og den er så ikke blevet opført siden da. Munkebro Kommune, de køber så arealet her. Og i 1993, der har man så fundet ud af, at det gamle tårn, det var blevet revet helt ned. Nu skulle der et nyt tårn på, og det blev så indvidet i 1993. Sander har tegnet det. Og og det er vel at mærke det sværlige byggeri, at de har sat i gang. For det at noget af Sokland skulle blive der, det er ikke alderen med, der får lov til at bygge et tårn ovenpå i bronze allerhøje. Så den nederste del af fundamentet skulle blive der, og så fjerner man resten. Men der må jo ikke køre maskiner der, for at blive der. Og lige sådan, da de skulle til at bygge det nye tårn, så var der altså også med at transportere det med håndkraft deroppe. Det har været et gigantisk arbejde. Og vi lægger mærke til, at der er jo ikke nogen dør i. Og det var fordi, at A.P. Møller, betingelsen for at støtte det økonomisk, det var, at der skulle være åben adgang for alle. Så der er altså ikke nogen dør i. Bakkegården blev revet ned 2013. Det var meningen, at minibyen skulle være flyttet herop og ligger i det indhegnede areal her på nordsiden. Men da man rev bakkegården ned, så rev man også den mulighed ned, der var for at få et værksted der. Og have værkstedet dernede, hvor minibyen ligger nu, og så husene herop, det var håbløst. Så derfor der er arealet ikke blev bebygget. Til gengæld fandt man så ud af, at da man gjorde klar til at bygge, at der var noget, der var ved at grave ud. Og det gjorde man så. Og man fandt faktisk et par vikingerhuse af Trelleborg-type. Og man har fundet også to gruppehuse. Når man laver gruppehuse, så var man jo fri for at lave væggene, for man gravede simpelthen huset ned. Og så kunne man lægge tag over, og det kunne måske være med telt på også, således at på varme sommerdage, der kunne man så fjerne teltet, og så kunne man så bedre se. Og dernede, der kunne man for eksempel væve, eller man kunne have værksted, for eksempel smed. Og det er så det, man er ved at opføre nu over på Vikingemuseet Ladby. Senere, der kommer der en hal også, og det bliver den hal, der ligger inde bagved her, 28 gange 11, eller 28 gange 10. I hvert tilfælde en rigtig stor hal. Og da den blev bygget i vikingetiden, der har det været prestigebyggeri. Den har stået på det absolut flotteste punkt. Den har været højt hævet over alle, så man kunne se det langt fra. Og den har uden tvivl været malet hvid også. Netop for det, at folk skulle kunne se, at der var bebyggelse her. Og bebyggelse, det kan godt være, at der er tvivl om selveste Ladbykongen har ligget her. Men hans efterkommer må næsten have gjort det. For når en viking står op om morgenen, så hilser han solen velkommen ved at kigge mod øst. Og samtidig der kan han som minde sin kære afdøde, der lå derovre at få sin egen høje også. Ja, i 2018 var det, at Bakkegården blev nedrevet. Og i 2019,
der lukker man den selvejende institution, Munkebo Bakkes Venner. Og i stedet for, der har vi så fået Munkebo Bakkes Venner op at stå nu. Og jeg er rigtig glad for det. Bakken har gennem tiderne været et stort udflugtsmål, og er det stadigvæk. Når vi kommer herop sådan en rigtig dejlig lørdag, så vil vi tit og ofte kunne se brudepar, der skal fotograferes med den der fantastiske udsigt i baggrunden. Skoleflugter går herop til. Skolerne kommer og bruger heldigvis Munkebo Bakke tit. Familier kom sammen, og jeg ved for eget vedkommende, at alle de gæster, vi får første gang, at vi har dem, der er de tvangsudskrevet derop til. Der har været grundlovsmøder med rigtig mange deltagere også, og politikere, statsminister har været her og fortælle om på grundlovsmøder. Sankt Hansbål, koncerter, det er vel hjemstedet for Lindeorkesteret. Den Kongelige Ballet var heroppe i 2014, og i 2015 var Den Kongelige Opera heroppe, og Den Kongelige Opera skulle have kommet igen i år, men coronaen kom på tværs, og vi håber så, at den kommer igen næste år i stedet for. Der har været formidling af udgravninger, og vi håber jo selvfølgelig på, at de fortsætter med udgravningerne heroppe, og vil fortælle os om de der fantastiske fund, der er. Og så er vi begyndt at formidle om bakken også. Altså, vi skal have nogle tilskuere eller nogle turister heroppe også. Ja. Det var faktisk, hvad jeg vil sige. Her klokken 11.10, der kommer Johannes fra Børnemelodi Grand Prix og underholder os. Tak. Sidste år, der var jeg jo som sagt så heldig at komme med i MGP, og der skrev jeg en kærlighedssang, og når man hører den, så tænker man måske, og den har han skrevet til en pige, men det har jeg slet ikke. Jeg skrev den faktisk til det band, jeg spillede i på det tidspunkt, fordi jeg tænkte, at vi kunne spille noget af vores eget musik. Og så tænkte jeg, at jeg måske også kunne prøve at melde den til MGP. Og så var jeg så heldig at komme med som en af de 10 finalister. Sangen hedder Sig Det Nu, og den kommer her. Jeg skulle til en fest med venveninde. Alle fra klassen var her. Der var drinks og hygge, kærlighed. Der var sang og dans, så yeah. Jeg kom derhen, der var gang i den. Min veninde, hun stod lige der. Hun havde en lyset og kjole på, og et skørt, der var super. Mon, du kan lide mig. Jeg kan i hvert fald lide dig. Hvad er dit svar? Ja eller nej? Kom nu, baby. Sig det nu. Sig det nu, ja. Yeah. Kom nu, baby, jeg er lige foran dig. Baby, baby, sig det, sig det. Så kom nu, kan du lide mig? Ja eller nej? Alle i klassen, de dansede vildt. Alle undtagen mig. Min veninde danser med en anden fyr, men jeg får alligevel dig. Jeg gik over til hende, spurgte, vil du danse? Synes jeg, der blev tændt i mig. Nu skal der danses natten lang. For baby, jeg elsker dig. Danse hele natten. Danse kun os to. Jeg vil med dig. Men kan du lide mig? Kom nu, baby. Sig det nu. Sig det nu. Ja. Kom nu, baby. Jeg er lige foran dig. Baby, baby, sig det. Sig det. Så kom nu. Kan du lide mig?
ja eller nej, ja. Åh, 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 så kom nu, kan du lide mig, ja eller nej. Åh, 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 så kom nu, kan du lide mig, ja eller nej. Jeg elsker, når jeg mærker din hånd i min. Jeg rødmer, når du siger, at jeg er din. Kom så alle sammen. Hey yeah, kom nu baby. Sig det nu, sig det nu, ja. Yeah. Kom nu baby, jeg er lige foran dig, baby. Sig det, sig det, så kom nu, kan du lide mig, ja eller nej, ja. Åh, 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 så kom nu, kan du lide mig, ja eller nej. Åh, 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 så kom nu, kan du lide mig, ja eller nej. Mange tak skal I have. Den næste sang har været med i en sang, som hedder, eller en film, som hedder Syng, som handler om sådan en sangkonkurrence for dyr, og så er sådan en gorilla, som synger den her sang til sidst. Sangen den er skrevet af en af mine yndlingskunstnere, der hedder Elton John, og sangen handler om kærlighed. Sangen hedder også Your Song. Nej, den hedder I'm Still Standing, og den kommer her. You can never know what it's like. The blood like when the fish is like ice. And there's a golden, lonely light that shines from you. So wind up like the wreck you hide behind that mask you use. Did you think it's looking ever win? Well, look at me, I'm coming back again. Got a taste of love in a simple way. If you need to know what I'm still standing, you just wait that way. Don't you know I'm still standing better than I ever did? Looking like a true survivor, I'm feeling like a little kid. And I'm still standing after all this time, picking up the of my life without you on my mind. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. Once I never could hope to win. You're standing on the road and leaving me again. The threat you made, moments you got me down. If I always did at the circus, you could be a clown by now. Don't you know standing better than I ever did. Looking like a true survivor, feeling like a little kid. And I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. Picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. I'm still standing, yeah, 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 oh. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. I'm still standing.
tusind tak skal jeg have. Den næste sang, der rykker lige hen på klaveret, men vi bliver i Elton John-sangeren. Det er også en kærlighedssang, som handler om, at Elton John han elsker den her pige. Og han ville, hvis han havde penge til det, ville han bare gøre alt for hende. Sangen hedder Your Song, og nu vil jeg lige gå over og spille den. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. Don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we could both live. If I was a sculptor, but then again, no, or a man who makes potions in a traveling show. I know it's not much, but it's the best I can do. My gift is my song, and this one's for you. And you can tell everybody this is your song. And maybe it's quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put that in words. How wonderful life is while you're in the world. I sat on the roof and kicked off the verses. Well, they've got me quite cross, but the sun's been quite kind while I wrote this song. It's for people like you that keep it turned on. So excuse me for getting, but these things I do, you see, I forgot if they're green or they're blue. Anyway, the thing is, what I really mean, yours are the sweetest eyes I've ever seen. You can tell everybody this is your song. And maybe it's quite simple, but hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is while you're in the world. I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is while you're den sidste sang, jeg vil synge for jer i dag, er lige pt. En af mine yndlingssange. Og den handler om en bil, der hedder Gran Torino. Og sangen kommer faktisk også fra en film, der hedder Gran Torino.
Og jeg kan rigtig godt lide stemningen, fordi den er sådan stilleagtig og bare hyggelig at lytte til, synes jeg. Sangen hedder også Gran Torino, og den kommer her. Warning signs travel far. I drink instead on my own. Oh, how I'm known. The battle scars won't outlast. Gentle now, a tender breeze blows, whispers through Gran Torino, whistling another tired song. Engines hum and bitter. Locked in a Gran Torino, beats a lonely rhythm all night long. These streets are old, they shine with the things I know. We race through the trees. This argument, your world is nothing more than all the tiny things you've left behind. So tenderly, your story is nothing more than what you've seen, what you've done will become. Standing strong, you belong in your skin, just wondering. Gentle now, a tender breeze blows, whispers low, Gran Torino, whistling another tired song. Engines hum and bitter dreams grow. Heart locked in a Gran Torino, beats a lonely rhythm all night long. May I be so bold and stand in someone to hold that shatters by the skin. There's sparkling. World is nothing more than all the tiny things you've left behind. So relying all the stars upon my head, warning signs travel far. I drink instead on my own. Oh, how I'm known, the battle scars won't outbid. Gentle now, a tender breeze blows, whispers through Gran Torino, whistling another tired song. Engines hum and bitter dreams grow, heart locked in a Gran Torino, beats a lonely rhythm all night long. Beats a lonely rhythm all night long. Beats a lonely rhythm all night long. Tak fordi at jeg måtte komme her og optræde for jer i dag.